Når dine medarbejdere har gennemført basisuddannelsen i fødevarehygiejne og lovpligtigt fødevarehygiejnekursus i kost, motion og sund fornuft, så vil dine medarbejdere arbejde lovligt i dit køkken. Er dine medarbejdere fyldt 18 år uden faglig baggrund og arbejder med madvarer, enten med begrænset varesortiment eller hvor de tilbereder maden fra bunden, så skal medarbejderen have en lovpligtig fødevarehygiejneuddannelse. Kost, motion og sund fornuft er godkendt af Fødevarestyrelsen som uddannelsesinstitution inden for fødevarehygiejne. Kost, motion og sund fornuft tilbyder 3 fødevarehygiejneuddannelser. Basisuddannelsen i fødevarehygiejne, som gennemføres på 6 timer, svarende til 1 dag. Lovpligtigt fødevarehygiejnekursus, som gennemføres på 18 timer, svarende til 3 dage. Og praktisk fødevarehygiejneuddannelse, som tilpasses din virksomhedsbehov. Underviseren har minimum 3 års praktisk relevant erhvervserfaring og op til 10 års undervisningserfaring. Vi underviser med en anerkendende tilgang, er pædagogisk uddannet og tilstræber at krydre undervisningen med praktiske øvelser, så den bliver så virkelighedsnær som muligt. Vi udsteder kompetencegivende uddannelsesbeviser efter gennemført uddannelse og bestået prøve. Når dine medarbejdere har gennemført hygiejneuddannelsen, så kender de til opbevaring af madvarer. De kan håndtere opvarmnings- og varmeholdnings- og nedkølingsfasen og forstå, hvor vigtigt det er at føre egenkontrol på arbejdet efter disse regler. De kender til sygdomsfremkaldende bakterier og hvordan de forebygger, reducerer og fjerner disse. De kan håndtere specielle forhold ved at runde brug af æg. De bliver i stand til at efterleve principperne for god personlig hygiejne og rengøring samt meget mere. Vi gennemfører uddannelsen i jeres virksomhed, når I har tid. På den måde sparer I en masse omkostninger, og det bliver meget mere virkelighedsnært for jeres medarbejdere. Du er velkommen til at ringe til os på 21 62 72 59 for at aftale et uformelt møde eller skrive til os på hygiejne@madogsundfornuft.dk.